Her er en helt ny og spændende model fra Toyota. Det er en mellemklassebil, det er en SUV-lignende bil, men det er i virkeligheden en bil, der er rigtig svær at sætte i bås, fordi den ligner altså noget, vi ikke er vant til at se på. Den har fået nogle meget dynamiske linjer, og alt i alt så er designet lavet på en måde, så man tænker, hvad søren er det lige det, der kører der? Den ser simpelthen helt anderledes ud, end vi er vant til at se fra Toyota. Det er en hybridbil, det er en 4-5 personers bil, og det er en bil, der kan køre langt på literen. Den har et design, som får den til at ligne nærmest en firehjulstrækker, men det er det altså ikke, i hvert fald ikke i de versioner, der kommer til Danmark. Men lad os prøve at kigge ind i den og se, hvordan den ser ud der. Vi er nu kommet ind i den nye Toyota CHR. Også herinde, der er den altså lavet på en måde, der er anderledes end det, vi er vant til. Skærmen er kommet op i midten, og der kan man selvfølgelig styre navigationsanlæg og alle Toyotas nye apps. Den her version, det er hybridudgaven, og den har jo som altid automatgear som standard. Der er mange ting på Toyota CHR, der ikke ligner i det, vi ser i almindelige biler. Prøv lige at se baglygterne her, hvordan de helt stikker ud bag på bilen. Og se også her, hvordan man har placeret håndtaget til døren, bagdøren, godt skjult oppe i C-stolpen, så det faktisk ligner en coupé eller en todørs bil. Også forlygterne sætter nærmest rekord med sin størrelse. De måler over en meter fra ende til anden og går altså næsten helt op fra forruden og så til midt på bilen. Kigget den nye Toyota CHR efter i sømne. Det er det allerførste indtryk af bilen, jeg har fået. Vi har ikke kørt i den endnu, men den ser rigtig spændende ud. Den kommer til Danmark til cirka juletid, så vi må altså vente noget tid nu med at få de første prøvekørsler af bilen. Men den ser altså spændende ud, og det er en bil, der peger fremad. Det er en bil, der har et spændende design. Den har en høj sikkerhed, og så er det altså en hybridbil, der kan køre en cirka 27 km per liter. Og det betyder alt, at den opfylder jo alle de krav, vi kan stille til en bil. Spørgsmålet er så også, kører den godt? Er der god plads, god komfort i den? Alt det vender vi selvfølgelig tilbage med senere på året.